Hallo, i dag vil jeg vise jer, hvordan I kan lave et lille hjemmelavet stryger. Og til det skal vi bruge for det første et heksehyl. Og når vi har gjort det, så tager vi her presser på toppen. Så meget vi kan. Vi presser den sådan, så den bliver flad. Det er ikke lige så godt det her kamera. Men resten er altså her. Nu kan du se lidt på kameraet, tror jeg. Resten så meget du kan. På et tidspunkt så bliver den helt hård. Lige her, der kan man ikke presse mere. Nu er den altså presset lidt, ikke? Som I kan se. Det I så gør, det er I bukker den hernede. Der må helst ikke knække, som jeg muligvis lige har gjort. Det er jeg ikke helt sikker på, det kan være den virker stadig. Og så bøjer I lige den. Nu ser den sådan her ud, ikke? Og så bøjer I den en gang til. Så den kommer til at se hovedskundet. Sådan den her ud, ikke? Så den her, den er måske lidt handicappet. Men altså, det er sådan her, den skal se ud, ikke? Nu prøver jeg lige at tage noget tape på, som er det næste, man skal bruge. Okay, altså man bøjer den altså 2 gange. Som bliver, ja. Nu er det fordi jeg holder kameraet, det er svært at vise ordentligt, men jeg kan lige prøve at tage tapet på og vise jer den færdige version. Der hvor jeg så har bøjet den, der sætter jeg sådan set bare noget tape på. Bare sådan indad. Hvad fanden man kan sige. Bare sådan nedad. Der hvor jeg bøjer den sådan det ligesom danner et tryk og noget isolation. Hvad fanden man kan sige. Og derfor er der ikke sådan rigtig nogen, hvor der krudtet ligesom kan komme ud, så derfor bliver jeg nødt til at springe. Men jeg lavede altså egentlig før, og nu har jeg så prøvet at lave en igen, og den virkede. Men lad os prøve den her. Jeg satte noget tape på den, der hvor jeg bøjede den. Ja, det kræfter mig ikke så svært, det er jo pisse simpelt. Jeg skal ud og teste. Og den virkede kraftedeme.